Desværre er der også plastik i din shampoo, og det her studie det viser, at syntetiske polymerer i hårpleje og skønhedsprodukter herunder shampoo udgør en betydelig og systematisk undervurderet kilde til mikroplastforurening. Og det er altså ikke kun de gamle mikroperler, vi taler om her, som er blevet forbudt. Det er de lovlige, usynlige polymeradditiver, der stadig er i produkterne i dag. Det er ingredienser som akrylatkopolymerer, polyquaternium og dimeticona. Det er alle syntetiske polymerer, altså plastik. De bruges til at gøre din shampoo glat og skummende. Og bagefter ryger de direkte ned i afløbet hver eneste gang, du vasker håret. Det gode er, at fast shampoo baseret på naturlige fedtsyresalte og urter fungerer mindst lige så godt for de fleste hårtyper. Og det har hverken polymeradditiver eller plastikemballage. Så det er faktisk et af de lettere skridt i forhold til at gøre dit liv plastikfrit. Så vil du have en liste over alle de produkter, som vi bruger i vores hjem, som er plastikfri, så skriv plastikfri nede i kommentarsporet.